ETP Consult blev grundlagt i 2005 af de 3 færøske stærkstrømsingeniører Peter Goldbo, Thor Skåle og Ejon S. Olsen. Og siden er det bare gået stærkt. Foruden de 3 stiftere er der nu 3 heltidsansatte ingeniører, en installatør og en deltidsansat bogholder. Desuden er projektansatte i perioder knyttet til virksomheden. De første par år havde ETP Consult adresse i Herning Erhvervspark, men flyttede siden til det nuværende hovedkvarter på Jupitervej i Ikast. De 3 stiftere havde i en årrække arbejdet sammen som afdelingsledere og ledende ingeniører i det interkommunale færøske elselskab SEV. Det betød, at de med sig i bagagen til Danmark havde en solid erfaring fra alle led i elforsyning i et øsamfund. Lige fra selve elproduktionen, fra vandkraftværk, vindmøller og oliefyret kraftværk, over fordeling og distribution til installation hos selve brugeren. Lige fra start har den overvejende del af ETP Consults omsætning været baseret på aktiviteter i Grønland. Og det er da også virksomhedens exceptionelle kompetencer, som har været afgørende for den store tillid, man er blevet mødt med i Grønland. Her er den helt store kunde det nationale energiforsyningsselskab Nukissiorfiit. Altså for Nukissiorfiit er det selvfølgelig en stor vigtighed, at vores rådgiver de er fagligt dygtige. Men det er også en stor vigtighed for os, at de kender til de specielle forhold, som vi har her i Grønland. Altså vi er geografisk vidt spredt på hele kysten med nogle bysamfund, som hver især bliver forsynet i ødrift. Det gør, at driftsforholdene efterfølgende, når anlæggen bliver sat i drift, med hensyn til rådgivning, ekspertbistand og reservedele, at det er tænkt med ind i løsningen af de opgaver, som vi i gang sætter. Med vores erfaringer blandt andet fra den færøske elforsyning, så er vi vant til at arbejde i såkaldte ødriftsbaserede elforsyninger. Vores kompetencer strækker sig helt fra elkraftværket og ud til slutbrugeren. Nukissiorfiit er i gang med en omfattende opgradering af hele el- og fjernvarmeforsyningen i Nuuk. Nuuk bliver forsynet med el fra vandkraftværket i den nærliggende Buksefjord og med oliefyrede backupværker i selve Nuuk. I forbindelse med opgraderingen har ETP Consult både været konsulent i forbindelse med forundersøgelserne og stået for projektering, planlægning og tilsyn. Den store udfordring for Nukissiorfiit, som er elforsyningsselskabet i Nuuk, er, at de er ved at nå den øvre grænse for, hvad vandkraftværket i Buksefjorden kan trække. Og derfor bliver man så nødt til at se på, hvordan man kan distribuere det mest forsvarligt og kigge på alternative forsyningsmåder. Det kan være at udbygge med vandkraft, enten på værende sted eller nye steder, eller det kan være med vindkraft, og det kan være en kombination af begge dele. Det, der sker her i Nuuk nu, det er, at elnettet i den gamle bydel i Nuuk har kun været dimensioneret til lys og kraft, og da der har været et forøget efterspørgsel efter elvarme, er jo inde og opgradere hele elnettet, så det kan klare den voldsomme stigning, der har været i behovet for el. Oprindeligt var der 10 kV net i Nuuk, og der har været en beregning på, om det kan svare sig at opgradere 10 kV nettet, eller om man skal vælge et andet spændingsniveau. Og det er ind på, det er så, at vi nu etablerer et mellemspændings et net på 60 kV, som forsyner herfra elværket på Nordhavn og så ind til midtbyen i Nuuk. Vores samarbejde med de eksterne leverandører på det her projekt, det går rigtig godt. Og det er som sagt ikke kun ETP Consult, vi har et andet projekt kørende samtidig med en opgradering af vores backup-effekt. Og det er så nogle andre rådgivende, men det er til Nukissiorfiits fulde tilfredshed med det arbejde, der foregår her nu. Nukissiorfiit er utrolig tilfreds med samarbejde med ETP Consult i forbindelse med udbygning og forstærkning af 60-10 kV-nettet her i Nuuk. Det går godt for ETP Consult i Grønland, hvor man gerne vil øge og i det mindste fastholde sit engagement. Men i fremtiden er det bestemt også meningen at sprede aktiviteterne, ikke mindst i Danmark har ETP Consult stærke forventninger om at øge sit engagement. I ETP Consult er vi selvfølgelig aktive på det danske marked, og vi løser allerede i dag opgaver for danske elforsyningsselskaber.
Vi forventer, at vores engagement i den danske energisektor vil øges med årene. Der er stor forskel på at arbejde med elforsyningen i Grønland og i Danmark. Men erfaringerne fra det barske nord og de dermed tilegnede særkompetencer gør bare ETP Consult endnu bedre rustet til udfordringer på det danske energiforsyningsmarked. Når man projekterer anlæg på Grønland, er det meget vigtigt, at man tænker frem i tiden. Selve projekteringen af anlægget, hvordan anlægget skal bestilles, leveringstider, hvor lang leveringstiderne er, planlægning af transport, få anlægningen på plads, planlægning af transport på stedet. Det er meget vigtigt. Logistikken bliver en meget vigtig del af projekteringen, når man projekterer op mod et område, der ligger i udkanten af verden, som man næsten siger, at Grønland ligger. Når man projekterer anlæg i Danmark, selve projekteringsdelen er ikke en stor forskel på, fordi anlæggene er de samme. Logistikken bliver en helt anden, når du er meget tættere på leverandører, både af anlæg og reservedele. Også din omgang med entreprenørerne er anderledes, når du er på stedet. Det er meget nemmere i Danmark at komme ud til en site og løse problemerne, når de opstår. ETP Consult har fra start også løst opgaver på Færøerne. Blandt andet i forbindelse med belysning i tunneller og i hovedkvarteret på Jupitervej i Ikast ser man i øvrigt ingen geografiske grænser for virksomhedens aktiviteter. Siden ETP Consult blev startet i 2005, har vi ud over Danmark arbejdet på flere forskellige markeder. Vi er i gang med at udvide vores aktiviteter, blandt andet til det russiske energimarked, som står over for store udfordringer og opgraderinger. I ETP Consult arbejder vi med moderne energiløsninger til forsyningssektoren, hvor vi tager hensyn til både økonomi og miljø.